Dino timeout. Kaldt en timeout, det var sygeplejerskernes. Hvad der har vi? Har streaker på banen. Hvad du? Det kan godt bekymre mig lidt. Et trold. Og han slår dommet. Jeg tror, det er parkourholdet, der har fået sig. Det er den første streaker, vi ser i høvdingbold. Men forhåbentlig ikke den sidste. Jeg har aldrig nogensinde set noget lignende. Der var en, og ja, den er så halvanden teknisk set, ikke?